Anders FC TV med Edgar. Nu vil jeg gerne have lov at sige dit efternavn, fordi Safri Duer har engang lavet en sang, der hedder Baja, Baja. Og jeg var så tæt på, da du blev skiftet ind og sige, Edgar, Baja, Baja. Ja, det skulle du gemme til, når jeg svore. Så må jeg godt sige ja, det, eller hvad? Ja. Du har fået rigtig meget spilletid her på det seneste. Ja. Hvorfor? Jamen, der har været lidt skader og karantæner, og så har jeg gjort det fint nok til træning, synes jeg. Og så, når jeg kom ind, så har jeg også, synes jeg selv, jeg har bevist, at jeg godt kan følge med. Og det starter fint ud med, at jeg scorede mod, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, UEFA-kvalifikation. Ja. Så det var derfra, de startede det hele, så gav det lidt selvtillid, og så når man kommer ind, så spiller man bare. For det er også det, når du kommer ind, så bidrager du jo også. Hvad har du selv oplevet, når du nu kommer ind og så får lov at spille sådan nogle ting? Er der nogle ting, der imponerer dig? Tempo? Hvor skal du blive stærkere på træningsbanen? Mit presspil, synes jeg. Det bliver bedre i hvert fald. Men det kan stadig godt blive endnu bedre. Der er mange ting, der kan blive bedre. Men jeg tror, det kommer, når man får lidt mere spilletid. For det er ikke det samme, når man træner og så, når man spiller kamp. Så er der lige nogle nye ting, der kommer ind og spiller. Også lige så meget sådan noget som at få udnyttet sit tempo noget bedre, fordi du er jo vanvittigt hurtig. Jeg er ikke vanvittigt hurtig, det synes jeg ikke selv. Men jeg er hurtigere end nogen i hvert fald, kan jeg godt sige. Ja. Og især med bolden, så er jeg hurtigere end de fleste. Men er det ikke også nemmere nu at træne, når man ved, at man også bliver belønnet for det hårde slid, som man lægger på træningsbanerne, at man rent faktisk bliver brugt i truppen også? Jo, altså det gør det hele meget sjovere. Selvfølgelig er det også fedt at træne, men det er det, når man kommer ind og spiller Superliga-kampe. Det er det fedeste, selvfølgelig. Ja. Så det er jo det, man går efter. Så man prøver at gøre det godt hernede, så man kan gå ind og spille nogle Superliga-kampe. Jeg tør ikke gætte på, hvor mange mennesker, der kommer. Folk kommer med blå hår og skæg, og der er noget gratis adgang og halløj. Det er alt noget, man kan læse på hjemmesiden om, ikke? Ja. Så man tør slet ikke satse på, hvor mange mennesker, der kommer på søndag. Men en kulisse på Auto C Park med rigtig, rigtig mange tilskuere mod Brøndby. Er det ikke sådan en kamp, man vil give sin højre arm næsten jo, for at spille? Jo, sådan er det jo altså. Det er jo langt federe, når der er flere tilskuere. Så giver man lige lidt ekstra, fordi at, når der kommer så mange tilskuere for vores skyld, så vil vi også give igen ved noget godt spil og en sejr forhåbentlig på søndag. Så hvis der kommer rigtig mange, så gør det vores job lidt lettere. Og hvis du bliver indhopper, så skal publikum synge ba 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 ja. Ba ba ja. Det er når jeg scorer. Når jeg kommer ind og scorer. Og kom ind og scorer. Ja. Okay.